Vi har med får i vores nicheproduktion, og det er både nogle til uld og kød, og så udlejer vi, og det lemmer om foråret. Vi har cirka 200, og det er ikke øko. Nej, og det er det ikke fordi, at hvis vi udlejer dem ud til nogen, vi kan ikke være sikre på, at det ikke er blevet sprøjtet. Ja, og vi udlejer cirka en radius fra Østbirk i 100 km. Vi har selv 25 hektar med græs, og vi køber rap og halm. Der er stald til, når de skal lemme, og til de syge. Vi har en frontlæsser, en brætpelletang, en kreaturvogn, pick-up truck og en ATV. Hvad koster det så at komme i gang? Ejendommen koster 2 millioner. Så har vi brugt 175.000 på får. Og så når vi skal have et får til slagt, så koster det ca. 500 kroner per får. Og maskinerne har vi købt for 500.000. Vores gode historie det er, at vi tænker meget på dyrene, at de har et godt dyrevelfærd, at de trives. Og så er det friland. De går ude hele året rundt. Så holder vi åben hus mandagen i efterårsferien, hvor I kan få lov til at komme og klappe et får og fodre nogle får med nogle gulerødder og sådan lidt. Og så vil der være en wrapballe-labyrint, og så nogle smagsprøver. Vores gård den ligger i Østbirk, tæt på Horsens. På Koldovvej nummer 10. Det her det er et billede af vores gårdbutik, hvor vi har en disk og en fryser og køleskab. Og nogle revhuller til de tørre varer. Og kunderne, de skal parkere ude i gården. I gårdbutikken så sælger vi 1 kilo fars til 75 kroner, og 1 kilo af de bedre udskæringer til 100 kroner. Og 500 gram spejepøls koster 40 kroner. Og så sælger vi 5 kødben til hunden for 75 kroner. Og et lammeskin for 750 kroner. Og så en garnnøgle til 35 kroner. Og så har vi en Instagram, en Facebook og en hjemmeside, som alle sammen hedder Lammegården, hvor vi opdaterer alt, hvad der sker med gården, og vi sælger ting og tilbud til alle dem, der vil gerne vil have det. Så har vi også snakket med Lotte, som har får derhjemme, hvor vi har lært lidt om nogle forskellige racer til nogle forskellige produktioner. Og så har vi lært, at får faktisk godt kan lemme, når de er sammen. Og at der faktisk er fin efterspørgsel på afgræsning. Går selvfølgelig lidt an på, hvorhen man er i landet.